sammen, og jeg er velkommen til den her video. Har du ikke noget endnu? Ved du hvad, så må vi hellere finde på et til dig. Ja. I dag der skal vi smage sådan noget. Krydstert is. Lige præcis det, hun sagde. Så hvilken skal vi starte med? Hvad har I med at smage? Jeg har med dig. bubblegum with marshmallow, så bubblegum med skumfiduser. Skal vi starte med at smage min? Og hvad er det en vække? Chokolade. Det er chokolade. Bare sige chocolate. Chocolatier. Nej, skal vi så ikke åbne min først, eller hvad? Chocolatier. Men vi kan godt lige åbne låget på den, der er jo det her. Jamen, så venter bare. Dufter det godt? Og det? Life changes. Nå, Jeg tror ikke, man skal dufte til det. nej, det Men tror jeg jeg har ikke. ikke duftet til det. Har du ikke? Nå. De er pinde. Så kan du lige tage en. Nå, jeg tror, du skulle dufte. Nå, Det er det... bare en lille en. Det dufter Yes. dårligt. Jeg tror, det Er vi klar? Ja. 3, 2, 1 nu. Er det godt? Det er Du ser sådan, lidt skeptisk ud, nej. det smager af is, det smager sådan lidt. Er det ikke sjovt at spise tør is? Jeg er ikke så glad for det. Nej. Jeg er ikke så glad for det her. Jeg er obsessed med det her. Ej, man får blond tørke. Ja. Jalle? Skal I prøve at smage den anden? Skal jeg lukke den her? Ja. Nej, nu prøver vi min. Du prøver nice. Min er lucky. Hvad er lige skidt? Og det er vanilje. Og det her, det var En god en. skuffidus marshmallow. Jeg kan selv op. Nej, ikke skuffidus. Bubblegum. Så du får lige en god en. Ej, det lugter af yoghurt. Dufter. Yoghurt, det lugter ikke. Ja, det har sådan en sjov... Er vi klar? Så I nu? Det kan jeg altså sige, ja nej. Prøv lige at smage det. Nej, tak. Hvad smager vi med? Nej, det smager sådan... Det samme med at smage der crunch, men så bliver det sådan... Hvad smager vi med? Ej, her, der kan jeg ikke lide. Nej. Jeg har ingen idé. Min mund er helt fuldt op af Lad os håbe, at chokoladen den er god. Jeg tager en til. Jeg kan lide dem alle indtil videre. Værsgo til jer. Hvorfor får jeg bare aldrig så? Ej, det du Nej, har, jeg det er får det en stor. dufter godt. Nej. Skal jeg brække den over, eller hvad? Eller vil du gerne have den så? Er I klar? 3, 2, 1 nu. Hvordan dufter de? Den dufter. Altså, de dufter i hvert fald bedre, den her. Men mor, det er som om, det er sådan... Hvad hedder det? Det smager af kakao. Vent lige lidt. Det er ikke det, jeg vil sige. Sådan som en smeltet skumflus i munden, det er sådan, det opløser sig. Så kan jeg have den bedste. Nej, ja. Jeg vil lige denne her. Ja, bare... Nej. Nå, det var det. Så nej, jeg var ikke fan af nogen af dem, hvilket er vild med chokoladen. Husk, der skal lige være, så far også kan smage, ikke? Jeg er vild med mad. Okay. Det var simpelthen taste-testen i dag. Det var en succes. Var det egentlig den her fra den her video? Ja. Jeg skal lige se den her deler cover, på. der er sådan, Er vi klar? på grøn rundt om, hvis I ikke kan se det. Inden denne video den stopper, skal vi så ikke lige lave et lille fjolleransigt sådan. Når det er, vi har lavet, vil vi stoppe på 3, 2, 1 nu.